promise when I gave the word. Vi maler byen rød og himlen hvid af stjerneskær. Hun er sådan noget lysår, og der er en rimelig stor bryster. Det bliver ikke meget bedre. Mit største idol overhovedet. Fantastisk. Ja, nok en drøm at møde vedkommende. Dejlig kvinde. Hun er en rigtig nydelig kvinde med store bryster. Og ja, hun er hvor der er. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Ballerstol. Hun har nogle flotte baller. Og Hun er lækker. lækker. Ja, det er hende med baller og stål. Så hun er faktisk ret flot egentlig. Når man så kan tænke lidt mere over det. Jeg misunder hende sgu lidt nogle gange. Hun er så sej. Han er mega sej. Energisk og altid glad. Han er en brækker. Og hans selvbruner er rigtig flot. Så det er fordi, han bruger sådan meget bruncreme, synes jeg. Det er sådan ikke så flot. Okay. Det er lidt grimt. Martin kan godt lide ham. Jamen, det er den eneste. Det er Martin, der godt kan lide ham. Han er den eneste i hele 8 år gang, det kan lide i hvert fald. Ja. Det er sådan lidt klart. Og så har han de pæneste, tighte underbukseshorts. De flotte speedos. Ja, speedos hedder de. Der former hans fyldige mandekrop. Hun har flot hår. Hun virker altid så glad. Ja. Meget overskud. Ja. Fucking lækker. Hun Lækker Megan Fox også. Ja, hun er fandme... Ja, hun har en god krop der. Hun er i orden. Ja, hun. Sød, lækker lille sag. Hun er meget blondine, tror jeg. Ja, hun ser sådan lidt blondine-dum ud. Ja, eller måske er hun meget klog. Hun er egentlig en meget, meget pæn pige. Den er da godt. Er det ham, der er den lille? Han er den lille grimme der. Han er sådan noget langt hår. Han er mega vild. Han er mega vild. Han er ikke så høj. Nej, han er faktisk ikke så høj, men han har en mega flot krop. Han er grøn. Han er lille og snedig og hurtig. Altså, han har en meget god krop. Han er mega sød. Jo. Ad. Nej, han ser så nuttet ud. Nej. Han er sikkert ikke ret god. Nej, han ser nuttet ud. Hun er meget sådan spirituel. Ikke sådan. Jeg kunne bestemt godt... Hun var super sød. Redde verden. Jeg går rigtig meget op i Afrika. Og de små unger dernede. Ja, sådan, vi skal ud og redde verden og redde de små børn, og vi skal alle sammen have det godt sammen. Ja, så altså det er rigtig dejligt. Meget magtfyldt og respekteret af de fleste. Hun er skrap. Hun er strikse regler. Noget kort hår. Sådan lidt krøller sådan. Respekt, det har man i hvert fald. Men Ja, men perfektionist. hun er en pæn kvinde. Nej. Hun er begyndt at få lidt gråt hår. Men ellers, så sidder hun altid sådan, hun ser altid meget højtidelig ud. Sådan, altså, meget fornem. Det er ikke sjovt at være rødhåret. Stærk. Muskuløs. Han er lækker. Det er ham, der er rødhåret. Jeg er også ikke helt klar, hvor gammel han er, men han er nok ved at være lidt oppe i årene. Men han holder sig godt. Han holder sig rigtig godt. Ja, han er Det gør han. Han er en skidegod fodboldspiller. Han er mega sej til Fanden er fodbold. det? Han er gud, han er gud. Rigtig god sport. En charmeur. Fodbold. Han er høj, pæn fyr.
god til at score. Det var sådan lidt, der legede du lidt morerne. Han er jo bare en dejlig mand, altså. Og han er så sprængfyldt med energi, og han er Gud. Han er Gud, helt klart. Mega Gud. Der er ikke nogen, der slår ham. Hun er en 5-stjerne oplevelse. Hun er Lige til at putte i lommen. Du er fandme lækker. Nu skal ikke gå mange gange rundt om mine ting. Nej. Hun er bare sjov. Ja, jeg tror ikke, der er en sjovere kvinde end hende. Men hvor er hun henne? Hvor er hun? Han er god med hammer og søm og sav, og det er han sej til. Han er lækker. Pernille er meget vild med ham. Jeg vil tro, hun sover med en lille billede af ham. Ligger og krammer det om natten. Jo, jeg har rigtig mange billeder, eller hvad hedder det til nogen af ham derhjemme. Sådan en arbejdsmand, en handyman. Han er sød. Ej, der er... Han er sød. Han er jo pæn. Det er min. Jo. Ej, der siger... Han har noget flot hår. Jeg har aldrig set ham. God en omsæt af en blå smackbox. Stand on the ground, jump, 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 move it all around. Hende er meget godt lide. Ja, det ved jeg så ikke, hvad Lækker krop. Lækker krop. rigtig, Meget entusiastisk. Rigtig sporty er hun også. Hvis jeg kan sige det, oh baby, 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 oh. Hun er fandme lækker. Fuck. Hun er en pæn pige.